Danmark. Alle, alle, alle. Og det var Danmark. Ind her nu, hvor? Karsten. Ja. Ja, Karsten! Karsten, der er du sgu! Men nu må du komme op her! Vi maler hele byen i rødt! Kom nu, Karsten! For satans! Kom! Vi skal løbe rundt i byen sammen, du er! Vi skal male hele byen i rødt! En pølse, Karsten! Op her, Karsten! Kom nu her! Vi skal male byen rød! Vi skal make der som nu! Karsten! Kom nu!